Velkommen til R-Type første episode her. Jeg har tænkt mig at starte den her YouTube-kanal, fordi at jeg synes, der er mange, der har problemer generelt med at bruge et program som R. Og R er et program, som kræver, at man skriver tingene i R-kode for at lave sine statistikopgaver. Eller for at løse statistikopgaver, og det kan godt virke lidt ikke intuitivt at komme i gang med at bruge det, i forhold til mere en drag-and-drop løsning, men fordelen kan være ved at have det på sådan en low-level måde, at man sidder og skriver det direkte ind. Det kan være, at der kan være en stor fleksibilitet i mulighederne, og hvor mange forskellige måder man kan gøre ting på. Så jeg tænker her først gang her, at jeg vil prøve at lige gå igennem de gængse ting og vise et eksempel på hvordan man ligesom læser data ind og finder en løsning. Lad os prøve at se her. Her har vi hovedvinduet, og der får man først, der har man den her, det er hvor man skriver sin kode ind, og resten af pladsen herover bruges, hvis man har grafer eller boxplot og sådan noget, der skal laves. Så hvis vi går herhen, det første, der er interessant at vide, det er, jeg vil gå ud fra, at alle data, man får, det er i mellemrumsseparerede tekstfiler, og det burde man også selv lave, hvis man selv skal bruge R til et forsøg, man selv har lavet. Så det første, vi skal finde ud af, det er, hvor ligger det directory R læser i per default. Og det kan man ændre, som man vil. Jeg har bare valgt at finde det, den bruger, og så bare lægge tingene dernede. Så vi skriver get working directory, og så kan vi se, at den ligger under documents. Fint, og allerede der ligger mine filer inde. Og så for statistikbogen er der forsøg med laks, der er taget for 2 forskellige populationer. Så der er taget 2 stikprøver for hver sin, altså 1 stikprøve for hver sin population. Og der ønsker man at sammenligne, om der er en forskel i forekomsten af parasitter. Altså alt det er jo ikke så interessant, men vi skal finde ud af, om der er forskel mellem 2 stikprøver, som vi så kan udskrive til hele populationen og sige, okay, der er altså en forskel på de 2, og det er ikke bare tilfældig variation. Så hvis jeg prøver her at sige, nu skal vi først læse dataen ind, og det vil jeg gøre ved at altså først angive et navn, som det skal være. Så vi siger bare Salmon Test. Så laver vi en pil. Jeg vil forsøge for så vidt muligt at sige, hvad jeg skriver. Fordi jeg tænker, at hvis man sidder og selv så prøver at skrive det ind, og ikke har vinduet åbent samtidig, så er det rart at have en stemme. Jeg vil også forsøge for så vidt muligt at have en lille zoom ind. Okay. Så Salmon Test, og så siger read.table, parentes begynd, gåseøjne, Salmon, og det er fordi jeg har den fil liggende, og så skal man huske dens extension, komma, og der er vi headers på, altså overskrifter, dem sætter vi til lig med T. Header, lig med T. Og når R så ikke svarer noget igen, så er det gerne fordi, at tingene er gået godt. Og nu kan jeg så skrive Salmon Test, og så får vi en liste, og hvis jeg så zoomer op her, så kan jeg se, at vi har stock, og vi har parasite. Så der kan vi se, at Atran har vi, nu skal vi se, hvordan læser vi det her smartest muligt. Vi kan sige sådan her, vi har 13 laks fra Atran-floden, og herude har vi, hvor mange parasitter vi har i en given laks. Så har vi 13 laks fra Conon-floden, og herude kan vi se, hvor mange parasitter så er det. Så det er dataene. Så det vi skal lægge mærke til, det er, at vi har numeriske værdier her, og her var vi vil kalde kategoriske værdier. Og vi kommer lige kort ind på, hvordan R opfører det. Men R gør meget af det der fodder, når det kommer til alt. Så det er ret smart. Det første, man altid lige bør gøre, det er lige at attache sine data. Det er sådan det var lige en brøler her. Attach Salmon Test. Sådan. Så vil dele det op i, så får vi en, der hedder stock, og en, der hedder stock, og en, der hedder parasites. Men vi kan selvfølgelig ikke bruge stock, fordi som parameter, fordi det er jo
det er jo to forskellige grupper. Det vi så kan gøre nu, det er, nu kan vi sige sådan her, okay, vi vil gerne på en eller anden måde have et plot, der viser antal parasitter som følge af vores gruppe. Altså antal parasitter i Atron og antal parasitter i konen. Og derfor så prøver vi at lave et vi laver sgu et boxplot, og så siger vi at parasites, og den har vi, fordi det var den der stod heroppe, parasites, og så laver vi en tilde følger stok. Sådan. Og så kan vi se herovre, så kom vores boxplot frem her. Og vi prøver lige at zoome ind igen. Sådan. Så kan vi se, vi prøver lige her. Okay. Det er jo normalt boxplot. Jeg vil ikke komme for meget ind på, hvad boxplot er, men ideen er jo, at du har middelværdien i midten, eller gennemsnittet, hvad man så sige, midten af den tykke sorte streg, og så har du outliers og sådan noget herude. Og ved første indtryk er jo, at de er meget langt fra hinanden, mine værdierne her. Og det er jo en indikation på, at der er en forskel i min-værdien mellem de to populationer. Det er det første, jeg gør. Men vi er nødt til at påvise det på en anden måde, så vi er sikre på, at det ikke bare er, at variationen mellem de to populationer er større end variationen inden for de to populationer. Så det er man nødt til at lave en test på. Vi kan lige lukke for den her, og så kan vi lige prøve noget andet, bare lige når vi er her. Vi kan også sige, når man har sådan her og siger boxplot, så kan man også vælge at sige horizontal lige med true. Det virker ikke. Det er fordi jeg lavede to af dem så. Okay, sådan, så virker det. Og her kan vi så se, at nu ligger det bare horisontalt. Det er sådan ligegyldig information, men så kan vi vælge det i hvert fald. Okay, så lukker vi for det. Så skal vi prøve på en anden måde at have noget information omkring vores gruppe. Så hvis vi laver summary, og vi så siger, nu prøver vi eksempelvis lige at sige salmon test, så får vi noget information over det. Der kan se, der er stok, så har den set, der er 13 laks for Atron og 13 laks for konen. Og så kan vi se, så har vi medianer, middelværdier og kvartiler og sådan noget. Så det er en meget god måde at lige kunne se det andet på hurtigt. Det der så er interessant, det er jo at sige, at gå videre og prøve at sige, er der en forskel? Og derfor laver man det, der hedder en nulhypotese. Og selvom vi lige har set på boxplottet før, så er vores nulhypotese, at der ikke er forskel mellem antallet af parasitter i populationerne for de to forskellige floder. Så vi siger altså, at H0 er lige med, at den ene gruppe er lige med den anden gruppe, så at sige. Så hvis vi laver, nu har vi to grupper, Atron og konen. De er jo taget fra to forskellige steder, det vil sige, at vi har en uparret test, vi skal lave en uparret t-test, fordi vi har to grupper, og de ikke har noget at gøre med hinanden. Det vil sige, der er ikke på nogen måde, der kommer information fra en gruppe til en anden. Det er ikke som hvis du for eksempel tager for konen tager du 13 laks, så hælder du noget i floden, og så en måned efter tager du 13 laks igen. Så vil det være en parret test, fordi de på en eller anden måde har information om hinanden, det er samme individer, eller det samme sted, eller hvad skal man sige, de har samme forudsætninger. Så hvis vi prøver her at sige t-test, og vi forsøger sådan lidt fra, jeg har ikke skrevet noget ned, jeg har ikke skrevet nogen noter, vi prøver bare at køre det ud af. Vi sætter en t-test og siger salmon test, så får vi en fejl her. Så vil vi se her. Okay, vi prøver så at sige t-test. Det kan være smart, når man sidder og skriver sådan her, bare begynde at skrive simpelthen, og bare kaste nogle ting ind og se, hvad der sker. Så nu siger vi t-test, så siger vi parasites tilde stock. Og her har vi så en wells to
Wells two-sample t-test, som de kalder den her. Det er ikke så vigtigt, tror jeg. Og der kan vi se, hvor vi får vores t-værdi, vi får vores degrees of freedom, vi får 95% konfidensinterval beregnet med det samme, vi får gennemsnit i de to grupper, og der kan vi se 32 mod 21, så her altså, der er jo en tydelig forskel, vil man mene. Ikke? Her har vi så p-værdien, og p-værdien er interessant, fordi at den bruger vi til enten at godtage eller afvise vores nulhypotese. Så hvis du har, her har vi en p-værdi på 0,0004. Og generelt går man ud fra, at vi har en 0,05% niveau. Og det vil sige, at hvis tallet er mindre end det, så er du nødt til at afvise din nulhypotese. Hvis tallet er højere end det, kan du godtage den. Så her er tallet jo mindre end 0,05, fordi det er 0,0004. Og det vil sige, at sandsynligheden for, det den viser her, det er sandsynligheden for, de to populationer er ens. Og der må man sige, at den er meget, meget lav. Så vi er nødt til at sige, at vi afviser vores nulhypotese. Altså vores hypotese om, at de to populationer er ens, er meget, meget usandsynligt, at det skulle være rigtigt. Dermed kan vi sige, det lader til, at der er en forskel mellem de to populationer. Og den er meget, meget, meget stor, den sandsynlighed. Den er faktisk helt sikker, kan man næsten sige. Og det er selvfølgelig igen noget med sandsynlighedstænkning og sådan noget. Men her kan man sige, at der er en forskel de to steder i parasitterne. Og derfor kan vi afvise vores nulhypotese. Så det vil være sådan en normal opgave, man skulle løse for at kunne se det. Det vi så kommer længere ind i, det er, når du så har flere grupper, og du har det for samme populationer. Men det her, det er i hvert fald det er det første korte afsnit af et testafsnit, så at sige, af R-Type, og i senere afsnit vil vi prøve at gennemgå nogle eksempler med parrede data, og med flere grupper af data end 2, altså hvor du måske har 5 grupper eller 6 grupper, du skal sammenligne indbyrdes, så der kan man ikke bare tage dem enkeltvis op mod hinanden. Så jeg vil godt sige tak, fordi I så med, og jeg håber, at der hurtigst muligt kommer et afsnit til.